nej, det. Hold kæft, der skulle da huske det, hva'? Jeg mener, man går dyr for det første, så kommer der et cykelbud. Hej så. Dags. Rykkeren har sendt mig med noget ryse. Ja, det var dejligt. Ja, ikke? Det sidder meget godt ud, det her. Ja. Jeg har lidt røgelse til dig. Alle tiders. Ja. Har du andet sjov? Nej, men skal vi ikke få det i gang? Jo, så skal vi da. Hvad er I i gang med at lave her? Vi skal lave en lille bod her. Ja, har I brug for noget hjælp? Ja, jeg kunne da sagtens bruge noget hjælp. Jamen altså, jeg vil meget gerne hjælpe. Altså, Ja. Jamen, kunne du ikke... 100 kroner i timen eller sådan noget, så... For 100 kroner i timen? Ja. Så. Det kan vi sikkert godt finde ud af. Hvad skal de få? Hvad skal jeg hjælpe med at slå noget søm i eller sådan et eller andet? Ja, vi skal have det her til at ligne en bod, ligesom ude på staden. Yes. Forresten du. Ja, du vil ikke, skat. Den her 100 kroner, kan ikke få den nu, ellers så glemmer jeg den bare ikke. Jamen, så må vi jo lige se. Ja. Der var Ej, fedt. Tak skal du have. Der var to. De er snurret sammen, ja. Bare en enkelt, det er helt fint. Ja, tak skal du have. Ja, men du skal lige med ud i køkkenet, ikke? Ja, jeg kommer med. Skal du se, det batik, tror jeg, hun begyndte at lave nogen af, ikke også? Og så har hun lavet noget herover med det. Det er sgu da kartoffeltryk. Det er kartoffeltryk, selvfølgelig. Og så vil hun have lavet batik på den her måde. Der er ellers ikke meget batik over. Nej, vi har kun den ene. Ja. Og den vil jeg ikke, det bliver batik, når vi tager de der fra. Jamen, I har døbet den ned, ikke? Ja, det er jo godt. Hallo? Ja, mit navn er Jørgen Larsen, Tonder Skat. Er det hos familien Krause? Ja? Træffer jeg din far? Ja, lige et øjeblik. Ja, det er Ulrik. Ja, goddag. Mit navn det er Jørgen Larsen, Tonder Skat. Thomas Skat? Jeg har lige snakket med budcentralen, og jeg har fået oplyst, at et bud er blevet sendt ud til den ved navn Toge Carlsen. Er det korrekt? Ja. Hallo? Ja, det er muligt, han hedder Toge. Hallo? Ja. Ja, Toge Carlsen. Er der en Toge Carlsen fra budcentralen hos Det er dem ham, nu? der ringer til dig, tror jeg. Ja, er der en Toge Carlsen her? Ja. Ja, det er der. Nå, det er der. Ja. Nu skal de høre en gang. Vi har ved en stikprøvekontrol fundet ud af, at netop Toge Carlsen har en bemærkelsesværdig lav årsindkomst. Det kunne tyde på, at han via sit job som bud har kontakt med en masse mennesker, som han arbejder sort for. Hallo? Ja. Må jeg spørge en gang, har Toge Carlsen tilbudt sin arbejdskraft til dem? Det kan jeg ikke tro. Det kan de ikke tro. Nej, han har tilbudt noget hjælp. Har han tilbudt noget hjælp? Det vil sige, at han har ikke fået penge for det arbejde. Hvad? Kan de ikke høre, hvad jeg siger? Nej, jeg hører dårligt med den her vind. Har han fået penge for det arbejde? Det er muligt, at han har fået en erkendelighed. Ja eller nej på spørgsmålet. Har han fået penge for det arbejde? Han har fået en erkendelighed, ja. Så må jeg gøre mig opmærksom på, at det ikke er ifølge lovens bogstav. De vil høre nærmere fra os. Farvel. Farvel. Nå, så er der ballade. Har du hjulpet det, du kunne for de der 100 kroner? Ja, det har jeg sgu. Jeg bliver nødt til at køre, jeg har en tur fra Hellerup til Østerbro. Ja. Okay.